Hej sammen og velkommen til den her video. Nu er det stadigvæk for en festdag. Ja, og i dag skal det kan du se på tøjet, Marie. Ej, det er faktisk min mors det her. Nå, men det er lige meget. Ja. Men i dag skal vi lave make-up video. For første gang. Og Første må jeg gang. lige sige en ting. Vi har fået noget make-up. Med Gabriella. Tusind tak, Gabriella. Svend, der også er med i Bilbuse Challengen. Ja, Og det den er anden. vi rigtig glade for. Og så bruger vi også noget af Maries andet Ja, make-up. det er bare... Ja, det gør vi. Og Carla, vi har fået puttet i den her Carla, hun har givet mig. Så har vi noget ekstra her. Vi har nemlig lige fyldt det op, hvis man kan sige det. Ja. Så lad os bare komme i gang. Jeg skal se, hvad for en farve. Okay, vores Den her. make-up rutine, den er lidt mærkelig. Vi starter med vi selv... Bestemmer. Ja, det kan godt være, at der er mange, der starter med foundation og sådan noget, men vi putter ikke foundation. Nej, Men fordi starter det er med klart. blush og sådan noget. Vi kan finde på at starte med læber, vi kan finde på at starte med øjne. Altså, det er vi ligeglade. Vi gør bare vores egen rutine. Ej, sig, hvor meget de her to minder om hinanden egentlig. Ja, det gør det. Okay, men hvad skal vi putte? Hvad er det her? Ej, vi putter faktisk blush. Ja, hvad på er det først. her? Det er til kindbenet. Nå, er det highlighter? Nej, det er bare sådan noget, der... Nej, det er faktisk ikke engang noget, det er bare noget, Jeg tror, jeg skal den her på. Den her. Den fik jeg via Gabriella. Og så har vi sådan Skal delt det den op, her? så jeg har fået den her, hvis man kan sige det. Ja. Vi har delt det lidt op, så vi kan tage noget med... Ja, og Maria hver har med sådan. Kan du sgu ikke stille det lige der? Jeg skal ikke se noget. Okay, men vi putter blush. Ja, jeg har også min egen. Nej, det er altså ikke en særlig post. Hvor det der. Ej, jeg bruger sgu da den der gode, du sagde med. Den bruger jeg. Simpelthen Den bliver også. bare tyk, så det er lige meget. Ej, jeg bruger heller den lille. Godt, Marie. Det tror jeg kommer til at blive en meget lang video. Og det skal lige siges, at vi ikke er særlig gode til det. Nej. Vi kan bare godt lide at lægge makeup. Altså, vi er ikke sådan, vi har ikke det sammen, vi har ikke særlig meget fejl. Nogle gange så putter vi noget på det helt forkerte sted. Men det er lige meget, det lærer vi jo hen ad vejen. Man lærer af sin fejl. Vi skal lige have Gabriella. Men så hun lige kan lære os at lægge det godt på. Det hedder det sgu da ikke. Lægge det godt på. Hov, Karla, nakke skulle da lige. Nej, det er nej. Nej, det er det. Ja. Det ligner, at jeg lige har løbet en helt vildt hård tur. Selvom, jeg bliver aldrig rød i hovedet, når Nej, jeg det løber. er fandme ikke. Men alligevel. Så får vi bare sådan nogle svedepletter heroppe i panden. Ja, men jeg sveder altså. Det er godt drenge. Svedperler hedder det. Okay. Men jeg kan ikke rigtig lige se det. Det er lige meget. Jo, på Carla kan jeg faktisk godt. Ja. Men det næste... Ej, jeg synes, jeg har glimmer på, så jeg ikke ved, hvad det er. Ja, skal vi putte det der glimmer på? Ja, men jeg forstår ikke, hvorfor kan man... Og det skal være direkte på kindbuen. Brun, det er bronze. Okay, pas på, når du Ja, åbner. jeg ved det godt, Marie. Jeg er meget ansvarlig. Det er mig, der er mest... Det er mig, der er mest Ej. mor. Ja, okay, fordi du er sådan en lille pussenusse går jo om alting. Ja. Wow, det var meget. Ej, jeg kommer til at glemme det rigtig meget, det her. Det er farvet sindssygt meget. Jeg får det sgu da ikke engang særlig meget på. Jeg har Ej, en hvad veninde, fanden som laver jeg? elsker. Ej, der glimter bare over det hele. Tag lige af. Ej, man kan ikke engang se det, når vi Ej, stiller nej. den op i vindueskarmen. Det er meget nemmere. Jeg skulle ikke engang det. Ej, den bruger jeg fandme aldrig. Prøv at se, hvor meget det glimter, Marie. Shit, Carla. Carla skulle have glimmer i hele vindueskarmen. Det er lige meget. Der kommer det ned i min makeup-taske. Ja, det her, det tager jeg af. Fordi Marie ikke var særlig god til at lægge det. Nå, men det er den her, den er mega kraftig. Det er sgu ikke have på. Modsætning til mig, som der bare er ret. Okay. Hold op, der kommer... Kan I se Åh, der? Kan I det ser fornemme, der grimt kommer ud, glimmer det her. ind over... Ja, det kan man se. Det kan man faktisk godt se lidt. Ej, prøv lige. Jeg skal lige have Det kan jeg se. det her ud. Det kan jeg se. Sådan rigtig godt ud.
Så virkelig godt ud. Ja, tak. Ej, jeg Næste. bruger beautypillen her. Den er allerede 5 minutter, Carla. Det er lige meget. Ellers så kan det jo godt være, der kommer 2 dele, Marie. Det er også lige meget. Nej, det gør det sgu ikke. Okay, det næste, det er øjnene. Okay. Øjnene, skal vi så ikke starte med øjenskygge? Det gør man altid. Hold lige se på tid. Det ved jeg godt. Det er også derfor, jeg spurgte. Hey, hvad for en? Ej, jeg ved ikke, hvad. Vi bruger den her. Ja, den bruger vi. Det er også den. Flot. Jeg tager den. Der er en. Jeg tager dem alle sammen. Ej, jeg tager dem alle sammen. Der er en lille, og der er en krog. Ja, jeg starter med en krog. Karl, du putter meget på. Jeg skal også have spejl. Jeg har faktisk stikket min op på uden spejl. Jeg putter deres bare på globelinjen. Karl, du stjæler. Giv mig den. Giv mig den. Jeg skal også lige have noget. Ej, det er mærkeligt. Det lyder som sådan et lille barn. Next. Og for mig, der gælder det om, at makeup det ser naturligt ud på en. Hallo, hvor har du lagt den nu, Marie? Ej, er det her blås eller øjenskygge? Bort til øjenskygge. Jeg vil gerne have min makeup, den ser naturligt ud, så man ikke kan se, at jeg har så meget på. Bare lidt, det gør det ikke noget, men meget, det er bare no go. No go. Hvad fanden er det, der siger sådan der? Nå, det er på grund af, at jeg sidder på de der prøver. Ej, nu har han ligget og sprøjtet på min seng. Lige meget. Nå. Færdig. Nej, vi skal sgu da ligge. Men Karla, må jeg så ikke få den her pensel, så kan du få en af mine gamle pensler. Hvad? Til øjenskygge. Ja, ja. Okay. Så jeg sgu bare pensel. Skal du have det på? Den ligger fladt på dig. Ja, ikke? Du skal bare sætte den lidt mere ud. Ja, men jeg er jo ikke færdig. Du kan bare videre, fordi du langsomt. Jeg har taget mascara på. Det er min fødselsdag, så jeg skal have mascara på. Der er lidt af Woody Fook. Så jeg tager eyeliner på. Og jeg er pisse dårlig til det. Og så skal du se min eyeliner, Marie. Frida, du ved alt, hvad jeg taler med eyeliner. Det bliver aldrig godt nok. Følger hun med? Nej, Marie, det er jo ikke live, vi laver. Nå, men altså på kanalen. Ja. Vi skal stadigvæk se. Vi kan stadigvæk se. Jeg bruger den bare til alle mulige ting. Det er lige meget. Fuck, den er lidt tydeligt. Det er nærmest som om man har malet sig sådan. Så tager jeg. Er det her en film? Ja, en film. Nå, det er en mascara. Ja, den er mega god. Ja. Den løfter også ens øjne på sig. Ej, Marie, du skal spejle. Kan du ikke bare spejle ind i kameraet? Marie, spejle. Ej, Carla. Spejle ind i kameraet. Marie, jeg kan ikke koncentrere mig, når du sidder der. Altså, jeg skulle da ind af en kat. Ej, Marie, seriøst. Gå du ind. Ej, kan du ikke bare kigge der? Den skulle da egentlig meget flot. Den skal bare have mere. Lige meget. Next one. Ej, jeg er så dårlig til at gøre det på den anden side. Lige meget. Carla. Flyt dig. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan heller ikke se noget derinde. Carla. Du gør det bare i et andet spejl. Det er ikke på det punkt, der Marie bedre end mig. Ja. Man kan se min... Fuck, den ser grimt ud her. Det er faktisk flot, at jeg ikke glæder, tror jeg. Nej! Hvad for en bruger du? Jeg har faktisk også en lille eyeliner. Jeg har en grøn eyeliner, jeg har en brun eyeliner. Jeg har 2 brune. Jeg har selvfølgelig også lidt sort. Er det ikke, har du ikke en flyde? Er det ikke en flydende? Jo, det er bare brun. Det er bare ikke særlig flot. Det er for gosh. Hvor var eyelineren? Nå, der. Jeg synes, det er rigtig tænker bare. Nej, det gør du ikke.
Nej, okay, nu kan vi, når du sætter dig ordentligt ned, så kom i gang. Okay, nu har Carla lige fået lidt eyeliner på hendes spejl. Okay, det store spejl. Hvad fanden skal vi have på nu? Hvad fanden er der egentlig mere? Vi læber selvfølgelig. Ja, læberne. Og der er der den her baby lips, vi har fået ind. Men Der er også det her. jeg tager både den her på, den giver sådan en lille lyserødt skær faktisk, selvom den er Ej, jeg tager den her på. lilla. Selvom den er lilla, så giver den sådan en mega flot lyserødt skær, så jeg tager både Jeg den tager på. de her to. Hvis I ikke kan se lidt Nej, plads den har på. jeg faktisk også fået, Capella. Ej, lad os se. Og, nej, den der. Den har jeg selv. Ej, den er også ret flot. Ej, Carla, det gjorde du ikke, Det det der. gjorde jeg. Du sætter den lige. Nej, det Nej, det gjorde jeg. Og så tager jeg den her lidt brun. Den kan jeg rigtig godt lide. Ej, Jamila. Den er meget Jeg ved, brun. hvad det er. Jeg låner lige lipstick. Okay. Skal jeg lige. Ikke hvis du taler til mig. Okay. Jeg ses dernede. Ej, så skal du den efter Marie. Marie. Så låner jeg den lige, ikke? Tak. Men nej, hvorfor bliver den nu helt mørk? Før var den helt lys. Det skulle da pisse i den. Sådan der. Sådan. Tak, tak. Kom. Okay. Det var det for vores look. Okay, Carla, du starter lige med at gå tæt på kameraet. Og vise dit look. Tag dit hår væk. Ja, Det er grænseoverskridende, der var rigtig grim eyeliner. Nej! Jeg vil lige Nej, nu bliver det nu. Så ruller det længere op. Så for fanden. Marie, jeg ruller længere ned. Carla, du skal sgu ikke hive det ned. Det var alt for den her video. Tusind tak fordi I så med, og vi ses i next video.